Og velkommen tilbage. I dag skal vi på rævejagt. Det er blevet februar, og februar giver mulighed for os jæger på nogle arealer om at have lov at regulere ræve. Februar har en helt særlig betydning for mig, og det har det fordi, at jeg har den her mulighed for at komme ud og jage de her ræve halvanden time før efter solnedgang. Når mørket sænkes, så skærpes ens sanser. Man bliver overvåget, man bliver lyttende. Det gør det bare meget mere intens og spændende, det her jagt, synes jeg. Så jeg vil nu prøve at tage dig med rundt her på mine arealer, og så se om vi kan finde ræv. Vi prøver at sætte os om og ved nogle baller herom, og så har vi et godt overblik over en kæmpe bark, hvor jeg håber, vi kan lukke en ræv frem. Prøv at følge med her. Noget af det første, jeg gør, når jeg er kommet på plads, hvor jeg har tænkt mig, at jeg skal sidde og lukke ræv, det er, at jeg venter 10 minutter kvarter med at begynde at kalde. Og det er simpelthen fordi, at jeg har sådan en idé om, at hvis man er gået igennem et terræn, eller en skov, eller et eller andet, man har lagt færd ud, eller der har siddet en ræv ind i noget krat, som du ikke har set, men den har måske set dig, og du sætter dig op, og du begynder at kalde, så forbinder den dig med det her, den her lyd her, og så tvivler ærligt talt på, at den er ikke dummere, end den tænker, det der, det er der et eller andet galt, jeg holder mig væk. Så derfor synes jeg, det er en rigtig god idé at lige sætte sig ud og bare slå koldt vand i blodet, og så vente, og så begynde at kalde. En anden ting, jeg gør, det er, at nu har jeg også privilegeret, at jeg har fået en håndkikkert med afstandsmåler i her. En Swarovski Air Range 1042. Så noget af det første, jeg gør, specielt inden det begynder at blive mørkt, det er, at jeg ligesom sætter mig nogle pejlmærker og finder ud af, hvad afstanden er til de her givne steder her, sådan at hvis ræven kommer ind for dem, når det begynder at blive mørkt, så kan jeg nogenlunde regne ud, hvad afstanden er ude på, hvis det bliver nødvendigt at klikke på tårnet. Det gør, at jeg med ro i maven kan sende en god kugle og indføre en forsvarlig afstand. Jeg skal ikke sidde og tænke over, når nu ræven den endelig er der, hvor langt der egentlig er, for det ved jeg på forhånd. Så det er en rigtig god huskeregel også, synes jeg. Så har jeg også noget windpowder med her i lommen. Nu er det ikke så svært i dag at regne ud, hvor vinden kommer fra. Men det er også noget, jeg ofte lige bruger, og lige giver et pift for lige at se, hvor den kommer fra, så er jeg helt sikker på. Så laver jeg igen nogle pejlmærker, at ræven det må max komme over i den her vinkel her, fordi at så får den færd af mig, og så skal jeg have sendt en kugle inden. Og hvis ikke, så er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved det. Men så må man simpelthen udnytte de chancer, der nu engang skulle komme. Så det er nogle små ting, som kan være med til at optimere dine chancer for ræven, og det kan gøre din jagt bedre, altså du bliver simpelthen bare skarpere. Det er nogle små ting, som er med til at gøre forskellen, og det her, det er nogle af de her regler her, som betyder meget for mig, som flere gange har reddet min røv under det her lokkejagt her. Så det synes jeg er en god, det er nogle gode regler her. Men nu synes jeg, vi skal prøve at tige stille, og så vil jeg bare sætte mig ned og slappe af, og så holder jeg, selvom der ikke sker noget. Så prøv at følge med her. Der kommer ræven forhåbentlig ud, imens der er lys nok til, at I kan se med. Hej, og velkommen tilbage. Jeg befinder mig lige nu i det midtjyske, og jeg så ræv hernede i går, men jeg havde ikke min riffel med. Det er jo typisk. Så jeg har nu indfundet mig ind med en skydeshorn, og så håber jeg på, at jeg kan lukke ræven ud her til aften. Og så forhåbentlig i lys nok til, at jeg kan fange det på film og så vise jer det. Så prøv at se med her. Som vi kunne se, så lykkedes det at få skud til Mikkel. Vi har siddet og kaldt i
hvad har vi kaldt, Frederik? 10 sekunder, og så bum, så stod den der. Vi har lige haft noget råvild for, og det virker faktisk lidt som om, det nærmest er gået i deres spor og fulgt efter. Så super, super fedt, det lykkedes. Så nu synes vi skal over og se, hvad der er, vi har fået lagt ned. En fin Mikkel. Jamen, som vi kunne se, så lykkedes det simpelthen at få Mikkel. Det er super fedt. Igen må jeg bare sige, at det her lokkejagt, det er simpelthen bare så fedt. Det er så intenst og spændende, når mørket sænkes, og ens sanser de begynder at skærpes. Man bliver overvåget, man bliver lyttende. Det er super fedt. Hver et hår i min krop rejser sig bare, og blodet det koger bare, når man ser den her ræv, når det lykkes at kalde den ind. Jeg har siddet og lokket med noget nyt den her gang. Jeg har fået tilsendt nogle ting fra CMS Calls Charlie i Sverige. Og det må man sige, det virkede også. Det kan vi jo se. Så det kan være, at vi skal til at prøve at bruge det lidt mere. Kunne du lide den her video her, så må du meget gerne give et thumbs up, subscribe, like og del. Husk at trykke på klokken, så får du en notifikation, hver gang der kommer en ny video. Jeg har haft en lidt sløj februar, grunden flere personlige ting, så har der været rigtig travlt, så er det ikke blevet til så meget jagt, men det lykkedes at få nedlagt den her rev her, så. Og det er jeg også super glad for. Jeg har ikke været ude så meget. Så det er bare dejligt, når det så endelig lykkes, at man kommer afsted.